altid godt kunne lide at tumle lidt. Jeg synes, jeg er en fighter, men altså... jeg har altid godt kunne lide at tumle lidt i skolen også, men altså, det er ikke fordi, jeg er gået og skulle ud og slå på tæerne overhovedet. Men der har altid også været en fascineret kampsport, og Bruce Lee og Van Damme og alle dem der, det ved, dem der synes, der var fede film, når man var lille. Men så siden han, efter jeg kun træner nede i Colosseum, og så blev jeg endnu mere vild med kampsport. Jamen, faktisk MMA, min MMA-interesse begyndte, da jeg havde tid at træne karate og trænede kickboxing og sådan, men så blev jeg introduceret lidt for det, da der faktisk er en gymnastiklærer i folkeskolen, der snakkede om, at alle de her submission holds, det var det, der var the shit. Og der, dengang der vidste vi ikke, at jeg havde nogle kammerater, som vi gik og trænede med, og vi synes jo bare, at flyvespark var det fedeste i hele verden, fordi det er det, man ser på film. Så, men så undersøgte vi det lidt og så nogle gamle UFC-kampe, og vi ses, og så nogle gamle UFC-kampe. Og så blev jeg hooked på at se altså Gracie, når han kunne submit, du ved, de folk, der var nærmest dobbelt store, som han, og så kunne han fange dem i lås og strangulere dem og armlås og så videre. Og det var jeg vildt fascineret af, og så tænkte jeg, at jeg må finde ud af, hvor jeg kan træne det henne. Og på det tidspunkt ude i Åbyhøj, der var der noget, der hed shoot fighting, hvor det var sådan en mix af ligesom det hele, så startede jeg derude. Og det var sådan lidt submission wrestling orienteret. Jeg lærte nogle moves der. Fedt, og det var motiverende? Ja, det var rigtig fedt at lære noget af det. Men så stadig træner så hernede i Colosseum, og stadig træner thai-boksning. Og begyndte så at kombinere de to ting. Ja, du ved det. Jeg er selvfølgelig rigtig glad for at komme tilbage her i Colosseum. Og jeg kan også se, at det svært at få løsrøvelse for at komme her og snakke med jer, fordi jeg lige siger hej til alle de gamle folk hernede, du ved, og Mohammed, der er i klubben, og det er godt at se dem. Jeg har startet hernede med at træne, hvor jeg ordentligt kom i gang med kampsport. Det var, jeg trænede karate før jeg kom hernede, men det var hernede, hvor jeg først sådan rigtig blev grebet af kampsport, og har trænet i ja, rigtig mange timer, har lagt hernede i de her træningslokaler. Så det er fedt at være tilbage igen og se det. Det er sådan lidt nostalgisk. Min første tur til USA tog jeg faktisk bare for at træne, hvor jeg tog og besøgte Mike Pyre, som har undervist her i Danmark. Amerikaner, som er rigtig flink og gerne mulighed for at bo i hans hus og sammen og træne sammen med de gutter, han trænede sammen med. Det var Randy Couture og Forrest Griffin og nogle af de gutter, og som så sidenhen blev til Extreme Couture. Dengang trænede vi et andet sted. Men det var en rigtig fed oplevelse at komme over og træne med alle dem, man har set også gennem fjernsyn og videre, og prøve kræfter med dem. Og så, mens jeg var derovre, havde jeg selvfølgelig håbet på at få en kamp, fordi at det var oplagt. Og så fik jeg så muligheden med en rigtig kort varsel, og det var for godt til at sige nej til. Så jeg tog en kamp, mens jeg var derovre og vandt den. Og efter det fik jeg så muligheden for at få en kamp i UFC, også på skadesafbud. Så det var bare at være heldig at være på det rigtige tidspunkt, det rigtige sted. Jeg følte mig meget tilpas med at kæmpe min første kamp. Det der med folk, der siger, at man må sige jitters der, det ved jeg ikke. Jeg har aldrig rigtig helt troet på det. Og jeg synes også, det er lidt nogen, måske gerne lyder mere folk, at det bliver brugt lidt som en undskyldning. Fordi når først kampen er i gang, så kan du sgu ikke se forskel, om der er 10.000 mennesker, eller om der står 10 mennesker nede i hjørnet. Altså det, når først kampen er i gang, så er det sådan, bare ham foran og koncentreret om. Men selvfølgelig, man godt der, hvor man kan mærke forskellen, det er i ugen op til kampen, hvor måske man får noget mere opmærksomhed, og man får noget mere spotlight, end man er vant til fra de mindre shows. Der kan man måske mærke det, og det kan være med til at gøre folk nervøs, men jeg synes, når først kampen er i gang, så kan jeg ikke se, hvorfor det skal gøre nogen forskel, om det er nede på bodegaen, eller om det er... Jeg har kæmpet nogle dårlige steder på, altså, hvor det er inde på, ja, diskotek i Wales, står det, ja, alle mulige steder. Altså, man kan godt blive bedre til det, vil jeg sige, men der er nogle folk, de er bare,
bare er flinke, og så er der nogle folk, der godt kan få lige at få lidt blod på tanden. Man skal helst godt kunne lige at få lidt blod på tanden. Men altså, jeg kender også mange dygtige kæmper, som er, som måske, selvom der mangler lidt kildeinstinkt, jeg har en fyr, jeg træner med, som er en pissedygtig rydder, men han er simpelthen nogen, bare så, han er for flink, altså, hvor han, du ved, har godt af at nogle gange måske være mindre flink. Jamen, jeg kan selvfølgelig godt lide at se dem, som også er andre, kan lige se. Jeg kan godt lide, jeg var stor fan af Fedor i hans prime, der var han en absolut favorit. Og selvfølgelig Randy er også favorit, fordi at nu er jeg også trænet sammen med ham, og han, der var altid nødt til at se hans kamp selvfølgelig, og også bare fordi han er inspiration at træne sammen med. Jeg kan godt lide, nu er jeg selvfølgelig Anderson Silva også, fordi alle folk kan godt lige se ham, man ved aldrig, men undtagen når han laver sådan en, hvad hedder det, løbetur i ringen, hvor man laver nogle gange, hvor det bliver røvsyg, men han er stadig pisse dygtig selvfølgelig, og han kan også godt lige se. Altså jeg vil sige, at med hensyn til scoringssystemet, de skal finde en anden måde at bedømme kampene på, fordi de har bare taget det fra boksning, hvor det er baseret på mange flere omgange, altså hvor det er 10-9 scoringssystem. Og det fungerer, altså, det fungerer ikke særlig godt til boksning, der ser man også, altså det fungerer væsentligt bedre til boksning, fordi du har så mange runder, men det fungerer, hvor runderne også er kortere, men det fungerer ikke i MMA, hvor du har længere runder, og du har kun tre runder, så der fungerer det ikke. Så jeg synes, de skal finde et andet scoringssystem. Jeg har ikke løsning på det. Og så, altså, jeg synes også, der bliver favoriseret lidt brydning. Jeg synes, de favoriserer nedtagning frem for sådan ren damage, hvor du kan nærmest lade trumstikke i hovedet på en fyr. Og så hvis han hele kampen, hele runden igennem, og så bare får en nedtænding på dig, så nogle gange, så mener dommeren, at du var ham, der vandt og fik nedtænding, så nu tog ned, og så bare ligger sådan her, hvor jeg synes, så giver de for meget credit til bare nedtænding, hvor man kan sige, altså, jeg synes helt sikkert, at det skal tælle for noget at tage folk ned, men man skal også lægge det, altså hvad gjorde du af skade, men det er jo en kamp, altså, men jeg har ikke en løsning på det, og kommer også ind på, ja. Jeg synes heller ikke, du kan dømme på udgjort skade, fordi nogle folk, jeg flækker rigtig nemt min øjenbryn og min hud. Jeg kan godt tåle for på tunge slag, men min hud, den åbner rigtig nemt. Hvor andre, for eksempel som BJ Penn, han er bare så tyk hud, han kunne nærmest slå en baseball bat, hvor han, så kan du ikke se det på ham bagefter. Så du kan heller ikke gøre det efter udgjort skade, men altså, jeg synes bare, 9-10 scoringssystem fungerer ikke, fordi at du kan have to tætte runder, hvor det går til den ene fyr, og så den sidste omgang, der får han sønder bang, men så vinder han stadig kampen, selvom de to første omgang lige så godt altså, var helt tætte. Så de bruger ikke det der 10-8 rigtigt overhovedet. Det skal du nærmest have knockoutet ham 5 gange ind i runden, eller man slår en gulv. Du kan selvfølgelig ikke slå en gulv 5 gange, før du får 10-8 runde. Så de skal finde en anden måde at score kampen på, enten se det som en helhed, eller også... jeg ved ikke. De giver heller ingen, hvis du får en submission, så vinder du selvfølgelig kampen, men de giver ikke nogen credit for submissions forsøg. Jeg ved ikke, jeg kan godt lide at se, som folk forsøger på noget submissions forsøg, men den stil, som scoringssystemet ligesom belønner, det er en kedelig stil, fordi hvis du tager folk ned og bare ligger og holder dem nede, uden at gøre dem færdig, forsøger at gøre dem færdig, så det er den sikreste måde at vinde på, og det synes jeg er lidt en skam, at det der bliver belønnet, hvor i Pride i Japan, der belønnede de mere folk, der forsøgte at afslutte kampen, og det gjorde nogle gange, at man fik en mere spændende kamp, og det var afslutningen, der blev belønnet. Det vil jeg lade jer vurdere, men altså, jeg føler mig meget tilpas i clinch, altså jeg føler meget, jeg er god selvtid i år for andre kæmper, jeg føler, at jeg kan klare alle, som jeg kommer op mod på en rart dag, så selv så på toppen. Så jeg vil selvfølgelig gerne kæmpe mod det bedste, og kæmpe mod titlen, det er min drøm. Og
Jeg føler mig godt tilbage i Clemens, det kan jeg godt lide. Jamen altså, jeg er jo ikke den store trash talker, du ved. Du er jo til at blive bedre til, at jeg overvejer for, altså, det, hvis du sælger billetter, så er det, så er det meget, så er det usædvanligt glad, kan man sige. Gerald Sonnen, han er helt sikkert, altså, han siger den ting med glimt i øjet, og han selvfølgelig tror han ikke på alt det, han selv siger, men jeg tror, Andersen Silva, han kan ikke rigtig abstrahere. Jeg tror, han tager det meget bogstaveligt, og derfor så er han, altså, jeg vil sige, det er Gerald Sonnens fortjeneste, at Andersen Silva tjener en masse penge, fordi at han er med til at skabe meget mere interesse om kampen, end der ellers ville være, hvis han bare havde ikke sagt et ord. Så han burde faktisk være glad på hans vegne, selvom han virker, som om han oprindeligt er fornærmet over. Ja. Det tror jeg faktisk, han er. Det tror jeg også. Men Gerald Sonnen siger det hele med glimt i øjet, og jeg synes, det er sjovt. For mig spiller det ikke nogen rolle. Den er Wayans, det er bare noget, der skal overstå, så jeg kan få noget at drikke bagefter, fordi at som regel så er man dehydreret og rimelig sulten. Men altså, sulten, den mærker man ikke, fordi at, det er tørsten, den vil altid tage over. Det er altid det behov, der kroppen vil have dækket mest. Så du er bare pisse tørstig, og altså, jeg skal bare op på vægten, og hvis jeg skal ned igen, så skal jeg have noget drik. Og så det er ikke fordi, jeg har så meget prøver at syge mine modstandere. Altså, det eneste, jeg har noget imod, det er, hvis folk kommer helt op i fjeset på en og står, og altså, jeg bider ikke til at lukke deres dårlige ånde, fordi når man kutter vægt, så bliver ens ånde bare mega dårlig. Jeg kan drikke vand, og selvfølgelig, men så drikker jeg kokosvand. Hvad hedder det? Coconut water. Det er ligesom naturens egen Gatorade. Der er masser af electrolytes i. Så det synes jeg er et hit. Det er sgu svært at sætte ord på, men det er selvfølgelig... Så kan man mærke, du ved, så... Altså... Det ved jeg sgu ikke, det er svært at sætte ord på. Hvad hedder det? Jeg vil sige, når... Den værste tid op til kampen, synes jeg, det kommer rundt i omklædningsrummet og venter på og ind og kæmpe, så bliver man lidt restløs, og du ved, især når man har sidste kamp på showet, kan man sige, så tager det mange tid til at kunne bare gå og vende og spranglere, hvor man egentlig bare hellere vil ind og kæmpe. Når først du er ind og kæmpe, og først kampen er i gang, så forsvinder nerverne og spændingen, så kæmper du bare. Men altså ellers, inden går ventetiden inden, det er det, som jeg synes, der er generende. Jeg vil hellere bare ind og kæmpe sammen. Jeg bliver stadig mobbet af mine kammerater hjemme i Danmark en gang, hvor jeg skulle kæmpe til et show i København, hvor at, der havde jeg bare overladt at bruge musikken til DJ'en og whatever, hvor at, han valgte så at sætte en techno-version af Køb Bananer på. Det hører jeg stadig fra den dag i dag. Køb bananer, køb bananer. Så jeg ved ikke lige, hvad der skete der, men jeg hører stadig fra det. Smukt. Nu er det langt siden, jeg har fået en god knockout, altså, hvor det er sådan helt clean. Men det er selvfølgelig fedt at få en ren knockout, så, og, men det er også vel, jeg har også haft nogle knockouts, hvor folk bagefter ligger og været helt væk i 5 minutter. Der er også sådan lidt, at man lige tjekker, er det okay? Altså, følge lidt videre, når ens modstander kommer til sig selv noget hurtigere. Fordi at, så er det ikke, at det gør det ganske ligge, og den er helt væk. Det gør man selvfølgelig, når man kæmper, men altså, jeg må gerne blive god igen, ja. Altså udenbart, så tænker jeg jo GSP, men det er fordi, at han, selvom han tager billedet ud, så vil han stadig være alle betragte ham som absolut bedste. Så det har man gerne vil slå, det har man gerne vil kæmpe mod. Han er den bedste inden for vægtklassen. Og selvfølgelig vil jeg også gerne kæmpe mod Conny, fordi han har også tællet billedet, men jeg synes, at hans billede tæller ikke mere så meget som GSP, men selvfølgelig vil jeg også gerne kæmpe mod ham. Det er billedet, der jeg går efter, og jeg vil gerne kæmpe mod de bedste UFC'ere. Kæmpe med Jack Shields, sådan en træls modstander at kæmpe mod, fordi, og jeg kæmpede en rigtig dårlig kamp, fordi at, jeg var så fokuseret på at undgå at blive taget ned, og det var ligesom, at det faktisk hæmmede mig helt vildt i kampen. Fordi jeg vidste, at han er meget ensform, han har én ting, du ved, han er god til, men, og i stedet for bare at komme ind og slappe af og
og var kæmpe afslappet, så fokuserede for meget på det. Hvor næste kamp, hvor jeg kæmpede mod Diego Sanchez, der tænkte jeg, at jeg slet ikke spekulere på, og med, jeg vidste, at han også ville gerne tage mig ned, men jeg tænkte, at jeg slet ikke spekulere på, om tage ned eller og der tænkte jeg, at det meget bedre, end når du går og prøver at tænke over det. Og, så. Som regel så er det altid den seneste, der har den bedste erindring. Og det er altid den næste kamp, der er den vigtigste. Du ved, folk spørger altid, hvad er den vigtigste kamp, og det er altid den næste kamp, der er den vigtigste kamp. Og det er altid som regel den seneste, der står. Men jeg kan sige, efter jeg slog min anden kamp i UFC, efter jeg slog Travis Ladies, det var da jeg besluttede mig for, at nu flytte til USA og forsøge at gøre det her 100%. Så det er selvfølgelig en vigtig kamp for mig, i og med at det var det, jeg ligesom fik mig til at flytte fra Danmark og tage skridt til at flytte til USA. Så hvis jeg havde tabt den kamp, så er det ikke til at være sagt, at det pæste duer ikke alligevel. Så, men det er også værd, at jeg havde nok forsøgt at give den mere end det, men altså, efter jeg vandt den kamp, der besluttede mig at flytte over. Så det er helt sikkert en kamp, der står. Jeg arbejder på det. Jeg arbejder på sagen. Så forhåbentlig næste år engang. Men jeg ved aldrig, der kan ske meget med sport, og der kan musik kan love meget, som nogle gange ikke altid holder. Så, men jeg arbejder målrettet, og forhåbentlig lyder med at vinde. Jamen jeg vil sige, for mig, jeg vil gerne blive med at kæmpe, så længe jeg synes, det er sjovt. Den dag, jeg ikke længere synes, det er sjovt at komme ned i træningslokalet, eller den dag, jeg ikke synes, det er sjovt at skulle ud og kæmpe, så tror jeg, så håber jeg, at jeg vil stoppe. Så er der selvfølgelig nogen, der bliver ved stadig, fordi at de måske har brug for at tjene nogle penge og sådan, men jeg håber da, at jeg kan sige til mig selv, at nu, du ikke synes, det er sjovt, så er der ingen grund til at blive ved. Men hvornår det er, det kan jeg ikke fortælle mig. Jeg synes stadig, det er sjovt nu. Jeg tror, at flytte tilbage til Danmark, det kunne jeg godt finde på. Min kone vil rigtig gerne tilbage til Danmark på et tidspunkt. Jeg er faktisk lidt træt af bolig, fordi det er for mig meget ørken. Og for lige nu er det jo sommer, det er 40-45 grader. Så er det helt dejligt at komme til Danmark, hvor man er. Men man savner dem, tror jeg. Man kommer faktisk til at savne lidt regnvejr en gang imellem. Men det jeg ikke savner i Danmark, det er de der lange vintermåneder, hvor man bare føler, det er mørkt og koldt hver eneste dag. Det savner jeg sgu ikke. Men sådan dansk sommer, det synes jeg er lækkert. Det synes jeg er rigtig fedt, når det er lyst. Sådan noget. Men Californien synes jeg også er et dejligt sted at bo og være. Men jeg ved ikke hvor kommer nok tilbage til tidspunkt. Jeg vil hellere have min søn vokse op i Danmark end i USA. Jeg følger også med i den danske gymnasien. Ikke lige så meget, som jeg gjorde, da jeg boede hjemme, men altså, jeg er inde og se resultaterne, om der er nogen, jeg kender, der kæmper. Jeg træner også med folk, når jeg er hjemme på besøg, så jeg kender stadig folk her, selvfølgelig fra Colosseum. Og nu min svigerfamilie bor på Fyn, så jeg træner også i Odense med Rosmund og Dyrsup og dem, de nu har dernede, så jeg følger med, når de kæmper og når andre til resultater. Jeg kender Rasmus fra Herning, der holder CFL. Ja, så jeg følger med i sådan lidt med, du ved, at jeg stadig er nysgerrig, hvad foregår herhjemme. Og det er jo dejligt, at der er så mange stævner og mulighed for folk til at få gammel. Det er helt sikkert en nichesport herhjemme, men altså, jeg tror også bare det at få UFC ud på en kanal, der kan nå flere mennesker, vil være med til at hjælpe hele sporten som helhed og hjælpe dem. Også de mindre shows herhjemme, men for eksempel Royal Arena, jeg så deres show, og det er fedt at se, at de kommer ud på TV2 Sport, og jeg håber også, det er med til at skabe flere fans herhjemme, der ikke bare vil se det selvfølgelig, at tænde fjernsyn og se det, men også vil gå ud og møde op til stævnen og sport derude. Ja, jeg synes, Mikkel er rigtig dygtig og rigtig talentfuld, og jeg tror, han kan gøre det rigtig godt i Bellator. Jeg vil sige, at han skal. Jeg tror, han har en god træning, en god oplevelse i USA også. Jeg tror, jeg synes, han skal ud og træne med flere kæmpere, hvor niveauet er højere end det er i Danmark.
det vil hjælpe ham med at komme langt i Veltor, fordi han har helt sikkert talent, og han har disciplin, og han er målrettet. Der er mange folk, der er rigtig dygtige, har masser af talent, men hvis du ikke har noget selvdisciplin, så kommer du ikke langt. Mikkel, han er helt sikkert rigtig dygtig, og hvis han bliver med at holde fast, så tror jeg, han kan være rigtig langt i sporten. Bare menisken, jeg kunne lige gå og drille det faktisk i de sidste tre gange. Inden jeg kæmpe med Mick Story, der slog jeg. Og ikke noget slemt, det er bare gået og irriteret lidt i længere tid, hvor jeg måtte snakke om for det fikset, men så fik jeg en ny kamp tilbudt, du ved, og så tænkte jeg, ah fuck, jeg tager lige den her kamp. Så fik jeg en ny kamp tilbudt igen, og så tænkte jeg, ah fuck, jeg fikser den efter næste. Men så den her gang nu, passer det lige med, at jeg vidste, at jeg skulle til Danmark holde ferie, så passer det meget godt med at få den operation, og så der skal jeg også holde pause bagefter. Det er ikke noget voldsomt i forhold til, jeg har også haft korsbånd og sideledbånd fikset på min venstre knæ. Det var en rigtig, rigtig træls. Det er helt klart uden tvivl den værste skade, jeg nogensinde har haft hele mit liv. Og bestemt ikke noget, jeg kan anbefale, men det er en kikkeloperation. Det er rent vand i forhold til, så der skulle gerne blive god igen snart. Så jeg satser på, når jeg kommer tilbage til virker, så kan jeg begynde at træne.